Man høster som bekendt, som man sår, og så alligevel. For i Vejle Fjord, der er der blevet plantet blåmuslinger. Men høsten handler ikke om deres kød. Det handler simpelthen om en sund Vejle Fjord. I disse uger er muslingeskraberen Sif fra Snaptun på arbejde på Vejle Fjord. Den høster 450 ton muslinger, som nu er store nok til at komme videre ud på fjordbunden, hvor forholdene kan være hårde. Sådan sidste år, der fik vi et ret seriøst ildsvind i Vejle Fjord. Og der tabte vi halvdelen af vores muslingeproduktion. Og det vil vi gerne undgå i år, så derfor så er vi noget tidligere ude. De mange næringsstoffer i fjorden giver periodevis iltsvind, og det slår meget liv under overfladen ihjel. Forsøget med at udsætte muslinger skal vise om og hvor meget der skal til for at genoprette balancen i fjorden. Det er en hjælp, og en hjælp til, at økosystemet kan begynde at genoprette sig selv også. Men vi skal have reduceret for oplandet før, det er, at vi selvfølgelig kommer i god økologisk tilstand. For første gang er Fredericia Kommune også med i projektet. De betaler 120.000 kroner om året og får nu også lagt muslinger ud med blandt andet tralle. Det er jo tvingende nødvendigt. Vi har lige fået de nye tal for iltsvind, og det er jo skræmmende læsning. Så vi har en pligt til at gøre noget. Man sætter muslingebændlerne ud i foråret. De små muslingelarver, der lever i fjorden, sætter sig fast på de liner. De kan ikke etablere sig på den bare havbund. De har brug for fødselshjælp. Lige så snart vi får dem op på et lineanlæg, hvor de er væk fra bunden, hvor ildforholdene er bedre og fødeforholdene er bedre, og hvor der ikke er nogen rovdyr, så er vilkårene for, at de kan etablere sig i det her skrøbelige første år meget, meget højere. Linerne ligger højt op i vandsøjlen, så muslingerne ikke bliver spist af krabber. Her sidder de, indtil de har vokset sig mellem 2 og 4 cm store, og store nok til at kunne overleve på bunden. Så høster man dem og fragter dem længere ud i fjorden, hvor det skal fungere som et kæmpestort biologisk filter. De spiser algerne i vandet, og på den måde bruger døde alger ikke den ilt, der findes i vandet. Muslingerne renser altså vandet og modvirker iltsvind. I løbet af 5 år er der skabt 54 hektar nye muslingebanker i fjorden. Men muslingerne kan kun lægges ud og leve, hvor vandet er mellem 4 og 6 meter dybt. De erfaringer, vi kan få herfra, er jo essentielle for den videre naturgenopretning. Forskerne kan allerede nu se, at der kommer noget ud af forsøget. Det vi måler konkret derude, det er, at vi ser en god forøgelse af biodiversiteten. Rigtig mange smådyr finder hjem imellem blåmuslingebankerne. Rigtig mange fisk finder også hjælp, og det er også et fødeemne for rigtig mange både fisk, men også fugle. Så på den måde så får vi en generel gevinst for hele fødenettet og hele fødekæden. Jeg synes, det er noget af de bedste midler, vi næsten kan bruge i forhold til at genoprette miljøet i Vejle Fjord. Efter nogle timers høst bliver muslingerne spulet ud på havbunden flere steder i fjorden. Det her det er et forskningsprojekt, så det er stadig noget, vi prøver at finde ud af, hvor meget mere renere vand får vi egentlig af at udlægge de her blåmuslingebanker. Men fordi vi er oppe i de her mængder her, så forventer vi at kunne se en effekt. Biologernes håb er, at muslingerne på et tidspunkt kan brede sig naturligt, og der kommer mindre kvælstof ud i vandet. Det er jo mindst lige så vigtigt, at vi ikke får tilført ny kvælstof til vores bælter og have. Så der er mange ben at arbejde med i den grønne omstilling, og landbruget er bestemt en af dem.